Pernille Harder, det er et serbisk mandskab uden din holdkammerat Jovina Damjanovic. Hvad kommer det til at betyde for dem som landshold? Jamen det er klart, det er jo en af deres bedste spillere, men altså, ja, fodbold er en holdsport, så jeg tænker, de finder en måde at klare det på uden hende, men det er klart, at hun er en af deres bedste spillere, men vi skal stadigvæk være helt klar og fokuseret, som vi skulle være, hvis hun var med på holdet også. Du har også tidligere spillet sammen med andre serbiske landsholdsspillere, blandt andet Tjankovic. Hvad er det for et mandskab, I kommer til at skal møde i dag? Men jeg tænker, det er et mandskab, som kommer til at være hårde i deres dueller. De kommer til at kæmpe og aldrig give op. Det er lidt den mentalitet, de har. Så det skal vi være klar på, og jeg tænker, det er det, der bliver den vigtigste kamp for os at vinde, at vi vinder duellerne. Gør vi det, så tror jeg, at vi har gode chancer for at vinde. Ja, nu siger du det her med at vinde duellerne. Hvad er det særligt, der skal fungere for jer i dag, hvis I skal stå tilbage med 3 point, når kampen den er slut? Det er, at vi går ud og vinder vores dueller. Vi går ud og vinder kampen i kampen, for at vi kan få lov til at spille. Vi skal stå godt defensivt, og så også forhåbentlig derigennem få nogle gode omstillinger.